Danshakers udmulingsmaskine hjælper dig med den daglige udmuling i din hestestal. Danshaker kører på genopladeligt batteri og kan klare mange udmulinger på en opladning. Udmulingsmaskinen er dansk produceret i kvalitetsmaterialer og meget enkel at bruge. Danshaker er meget støjsvag og kan sagtens benyttes, selvom der står heste på stallen. Danshaker klarer det hårde arbejde, sparer tid og efterlader væsentligt mere bund til genanvendelse. Find os på Facebook eller besøg vores hjemmeside. Kontakt os allerede i dag for en aftale om gratis demonstration i netop din stald.